Nu skal jeg have skåret min kaffepose. Jeg har valgt at, selvfølgelig har man skåret toppen af, når man tager kaffen ud. Der sidder sådan en plastik på her. Der er sådan en dufte en her, hvor den sidder. Og den skal selvfølgelig pilles af. Jeg har også klippet bunden af, og de to ting skal jeg bare have smidt ud. Nu skal jeg have fundet ud af, hvor bred den skal være, min led her. Og for at kan finde ud af det, så skal jeg selvfølgelig have fundet ud af, hvor bred min pose er. Og den her, den er 15,8. Og alt efter, hvor tyk poserne er, jeg har prøvet mig lidt frem, så jeg har selvfølgelig kasseret et par poser til det her. Men jeg kan bedre lide at prøve mig frem med, hvor bred jeg skal have det sådan. Jeg synes, det passer til mig. Jeg synes ikke, at det skal være for stram, men selvfølgelig skal det ikke være sådan noget slaskeløs noget, så ledene de bliver for smalle. Så min prøve, når jeg har lavet det, det er, at selvfølgelig jeg har foldet nogle stykker. Og for at kan se, om det passer til mit behov, så har jeg valgt at gøre sådan her. Og så ser jeg, om det passer sådan cirka her. Jeg skal tænke på, at det skal gå ud over det. Så sådan her. Alt efter, hvor bredt du skal lave dit led, det kommer vitterlig an på kvaliteten af posen. Dem her synes jeg, de er lidt kraftige. Så der skal der være lidt, der skal de være knap så smalle. Hvis de nu havde været tynde, så kunne de godt have været lidt tykkere, fordi så gik der ikke så meget til for at bukke. Men jeg har prøvet mit af sådan her ved at lave nogle led, og se om de ikke passer pænt på. Og det synes jeg, det gør. Så sådan har jeg gjort mit. Jeg laver altid nogle prøver. Nu skal jeg så have skåret min led her. Og jeg har fundet ud af, ved at have prøvet mig frem, at når den her, den nu er de her 15,8 bred, og det er selvfølgelig til svejsningen her starter. Jeg har lagt alle mine poser på ens måde, når jeg skærer dem og måler. Jeg har målt ved at gøre, og har fundet ud af det, at lige nøjagtigt den her størrelse poser, selvfølgelig kan det godt være plus minus en millimeter, altså det sker der knap så meget ved, men cirka 10,6 skal jeg have min led her. Og nu skal jeg se, om jeg kan ramme det sådan cirka i begge ender, og jeg skal selvfølgelig lige tjekke det op, om den blev herop, og det gjorde den. Og så holder jeg den her, og så skærer jeg. Det er mit første led. Det andet led, der er jeg knap så nøjagtig med. Men selvfølgelig prøver jeg på at være det, men det er lidt omstændeligt at skal måle alle sammen, så jeg måler kun den første på hver pose. Nogen siger, hvorfor bruger jeg ikke bare den første, jeg har målt hele vejen igennem. Men det gør jeg ikke, fordi at jeg vil gerne være sikker på, at min mål de holder så meget som muligt, så det kun er den hver anden, der kan svinge lidt. Det stykke her, der er tilbage, det smider vi væk. Nu har vi sådan to her. Og det jeg egentlig glemte at vise jer, det er, at inden man skærer den, tager en fugtig klud. Nogle de vasker dem i eller både i vaskemaskinen eller i opvaskeren. Jeg tager bare en fugtig klud, putter her ind i, drejer rundt et par gange og vup til. Så normalt så lader jeg den stå og tørre, gerne en halv dag eller hel dag, det gør ikke noget. Men jeg gør ikke meget mere ud af det her rengøring, fordi det er sådan set kun støvet fra kaffen, jeg skal have ud. Duften, det gør da ikke noget, at det dufter af kaffe. Og duften, den forsvinder hurtigt igen. Nu har jeg skåren, og nu har jeg vasket, eller tørret, så nu sætter jeg dem til tørre.
Jeg har selvfølgelig nogle andre nogen her, jeg har ordnet. Og nu skal vi jo så have dem foldet til led. Og som I kan se, den her, den har været lidt krøllet. Den har nok været sat sammen med en klemme eller et eller andet. Men det gør altså ikke så meget. Når man folder den, så ved jeg, at det er cirka lidt over 3 cm, jeg skal have den bukket. Og jeg bukker den indad. Og herinde, der kan jeg jo se, at den her, den er mindre end den her. Så jeg tager den lige lidt længere ind. Og så måler jeg ved at folde den her. Den skal gerne, nu kan I se, at den er blevet for stor. Så den ryger lige lille tak tilbage. Jeg måler dem alle sammen. Og her, når jeg har målt, at det passer, så der er cirka et par millimeter eller 3 op til kanten, så har jeg ramt det rigtige sted. Og så skal jeg selvfølgelig have det til at passe hele vejen rundt. Sådan. Så folder jeg den her ind og holder ved den her. Hjælper lige her cirka midt på og får den lagt ind. Og så hiver jeg bare. Så fluffer den selv ind, eller hvad man kan kalde det. Og når jeg har den her, så kører den lige af på bordkanten sådan, at den kører sådan rundt. Sørg for, at min svejsning, den sidder sådan lidt herfra. Hvis den sidder helt inde i enden, så de der, de kan godt drille, når man skal flette. Så sådan laver vi vores led. Vi prøver lige en gang til. Jeg folder den her ind. Cirka en tredjedel. Hæld så tæt på en tredjedel som muligt. Og så jeg prøver det af ved at bukke den op. Og den bliver for stor her. Så vi prøver lige igen. Og det er altså millimeter, man skal køre frem og tilbage, hvis det er. Så folder vi den ind hernede i. Også. Og selvfølgelig, ja, selvfølgelig skal den lige drille nu. Sådan. Og så folder jeg den ind til her, så den passer. Og den her skal selvfølgelig også foldes ned i den anden. Og så hiver jeg bare og flop. Og så skulle de gerne ligge pæn herinde også. Sådan. Og igen. Nu har jeg brugt de her. Sådan. Og så har jeg min samling eller svejsning på posen her. Og dem her, dem har jeg selvfølgelig lavet en bunke af. Ja. Efter hvad jeg kan se i den opskrift, der skal jeg bruge 28 led. Så vi går i gang med at lave 28 led, og så vender vi tilbage. Nu har vi lavet alle vores led her, så nu skal vi til i gang med at flette. Vi tager 4 led her, og starter med, at alle svejsningerne vender nedad. Så vi starter med at lægge en her, så tager vi en her, vender svejsningen nedad og putter ind igennem her. Sådan. Så tager vi en mere her og putter ind i den her. Sådan. Og så tager vi en her og husk svejsningerne. Jeg vender den om her. Og så skal jeg ind igennem den her. Og husk at komme helt ind i midten. Og så skal den her over, den skal ind i her. Det er lidt ligesom når vi fletter stjerner. Og så trækker vi selvfølgelig i de retninger, de nu skal. Og så har vi lavet sådan en her. Og vi laver lige en mere mane til. Og så vender vi tilbage. Så nu har jeg lavet en mere her. Mane til. Og nu skal vi have sat dem sammen.
Og de skal sådan set sætte sammen sådan her, når vi er færdige. Men vi mangler lige at sætte noget på her. Så vi tager et led igen. Her. Og den sætter vi på herind over. Sådan. Og så tager vi den her og putter indeni herovre. Og husk at komme godt ind i midten her. Sådan. Så mangler vi en, der går her igennem. Så vi tager lige en mere her. Og den skal uden på den her. Sådan. Og så skal vi have inden i den her stykke der her. Sådan. Så nu har vi fået lavet 3 firkanter. Så drejer jeg den lidt, sådan at dem her vender lidt skråt den her vej, for jeg skal have bygget på herover. Den her flap heroverfra, den skal jeg ikke bruge nu, så den gemmer jeg lige væk. Men vi skal have bygget en firkant her. Så vi starter med at skal have en på, der går den vej. Så der tager vi en led her og sætter på her. Sådan. Så skal vi have en, der går den her vej. Og den skal indeni her. Nu lige med at ramme midten her. Sådan. Og så skal vi have en, der går den her vej ud. Og den skal udenpå, og så skal den inden i den her. Sådan. Så har vi lavet 4 firkanter her. Så nu har jeg bygget, så der er 4 firkanter her, og vi har 2 led her, og nu skal vi have lavet den femte her. Og den skal faktisk sættes på her. Men først så skal vi lige have en, der stritter den vej her. Så vi putter lige en på herover. Sådan. Så skal vi have den her puttet ind i herover. Husk, man skulle gerne ramme midten her. Sådan. Og så skal vi have en, der går den vej nu. Så tager vi den her, og den skal udenpå her. Udenpå den lange her. Og så skal den ind i den korte her. Sådan. Så nu har vi fået lavet 5 firkanter. 1, 2, 3, 4, 5. Og når man så prøver at glatte det lidt ud, så har man et 5-kantet hul her. Og så har man gjort det rigtigt. Nu står den sådan her, som vi lavede den, eller vendte den før. Nu skal vi have, en lavt toppen på buen af hjertet. Og det er sådan set her, vi skal have lavet, men der skal være en trekant her. Så nu skal vi have, først skal vi have en på her. Så vi tager lige et led her og sætter udenpå på den. Sådan. Så tager vi den her og sætter udenpå den her, eller kører den her ind i. Sådan. Sådan. Og så skal vi have et led, der går den her vej. Og den skal uden på den lange her, og ind i den korte.
Sådan. Så ser det sådan her ud. Ser lidt sjov ud, men det skulle være rigtigt nok. Når vi så har gjort det. Nu skal vi se, så drejer vi den her over. Og så skal vi faktisk have bygget noget herover. Og så vidt jeg kan se, så skal vi have et trekantet hul herover også. Og der skal jeg have en på på den her over. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde en. Led. Sætter vi et led på her. Og så skal den her udenpå her. Eller den lange ind i. Det må I selv om, hvordan I kalder det. Sådan. Og så skal jeg selvfølgelig have en mere på, der skal gå. Nu skal jeg lige være sikker. Der skal gå nedad selvfølgelig. Så jeg tager en mere. Den skal udenpå den lange og ned i den korte. Sådan. Så skulle du gerne se sådan her ud. Og nu begynder det så at være lidt sjovt, fordi at det er jo en finsk billedopskrift og tekstopskrift, jeg går efter. Og det er faktisk første gang, jeg bygger det her. Så nu, eller laver det her. Så nu må vi prøve at se. Men efter hvad jeg kan se, så skal vi have samlet det her nede også. Og jeg ved ikke lige, hvordan og hvorledes det skal gøres. Fordi at billedet, det er meget utydeligt. Men det ser ud som om, at der er en trekantet hul her og her. Og det ser også ud som om, det skal være her og hernede. Altså sådan der, den her er toppen, og så er der fire trekantet huller. Så det vil vi lige prøve at se, om vi ikke kan lave. Vi skal selvfølgelig have bygget herovre så. Så vi skal have en ned. Så vi tager et led her. Og går ned af. Sådan. Og så tror jeg næsten, at den her, den skal her ind i. Hvis ikke, så må vi pille op og lave det igen. Sådan. Og så er jeg sikker på, at den her over skal her ind i. For at vi kan lave de der trekantede huller. Se. 1, 2, 3, 4, så mere. Og så tager vi den lang her og sætter ind i den her. Men som sagt, da det er første gang, jeg laver den, så må I altså bære over med mig. Se nu, hvor flot den står her. Man kunne jo have fortsat, så var det faktisk blevet til en bold hernede. Nå, ja ja. Men vi har fået lavet. Der ligger tre hernede. Og vi har fået lavet en kugle her. Og nu skal vi så have bygget yderligere på. Og nu skal jeg så se, hvordan man gør det. Fordi hvis ikke jeg tager fejl, så er det faktisk her, vi skal have bygget en på. Jeg er lidt usikker på det, når jeg kigger på billederne. Men ja, jeg tror, det er her. Der står i hvert fald, at jeg skal have et firkant her, og så skal jeg have tre her. Så jeg bygger lige en firkant på her. Så jeg tager et led her. Og vi skal huske, at svejsningen vender nedad. Jeg tager et led og putter på. Jeg kan så putte den svejsning, den ikke vender i. Sådan. Og så skal jeg have en den her vej. Udenpå her. Sådan. Og så skal jeg have en, der går den anden vej. Og den skal udenpå her. Og indeni her. Og det ser faktisk temmelig rigtigt ud med tegningen. Altså forklaringen kender jeg jo ikke, fordi jeg kan altså ikke læse finsk. Jeg har prøvet at google det lidt, men
Jeg skal gå fra finsk til engelsk og fra engelsk til dansk, og så alligevel bliver det, undskyld, lidt voldepygger skal forstå det. Men nu har vi gjort sådan her, og efter tegningen, så synes jeg, det ser rimelig rigtigt ud. Men så er problemet der. For der står faktisk ikke rigtig mere andet, at nu skal man prøve sig frem. Så nu skal jeg lige have fundet ud af, hvordan og hvorledes det hele vender og drejer. Jeg havde flettet videre her på, så der lå en firkant her. Den har jeg pillet af, for jeg har fundet ud af noget andet. Når jeg har lagt det sådan her, så der ligger fire firkanter og en af topperne her, så har jeg faktisk fundet ud af, at tager man den her og gør sådan, så er det der et hjerte. Så den top her skal vi have lavet herover. Og det gør vi ved at skal have en på den her led. Sådan her. Så tager vi den her og putter her i. Og pas på, at den ikke kommer til at gå sådan nedad. Den skal bule opad her. Og der tager jeg den og putter her ned i, hvis jeg kan. Altså, når den ligger, så put den på den her over og tag den her og put herned i. Sådan. Og få den til at bule opad. Sådan. Den her, den skal trækkes til, så det danner et trekantet hul. Det svarer til det her trekantet hul. Så skal vi have et led, der går den her vej. Og der bliver vi nødt til at tage den her, så det danner det andet trekantet hul. Så den her skal vi have herinde i. Jeg tror ikke, det her det er noget for nybegyndere. Men I er selvfølgelig velkommen til at prøve. Og så skal have den lange hernede i. Det har givet mig lidt hovedbryde det her, fordi at det er faktisk selvfølgelig sikkert lige til, når man lige kan se det. Men nu kan I se, nu er jeg ved at danne min boble her. Og når jeg gør sådan her, så kan I også se formen på hjertet danne sig. Så hvis jeg lægger den sådan, som det lå før, så er det faktisk sådan her. Nu skal jeg så have fundet ud af, hvordan jeg kommer videre, fordi jeg har de to trekantede huller, det er dem her. Så jeg skal sådan set også have to trekantede huller hernede. Så det vil sige, at det her skal være et trekantet hul, og det her over skal være et trekantet hul, for så kan I godt se, at jeg får to bobler. Men nu er det lige med at finde ud af, hvordan jeg gør det. Fordi det ser ud, som om jeg skal have sat en på her, så det prøver jeg lige. Sådan. Og så stikker jeg den her ned i. For så giver jeg det et trekantet hul. Men jeg er nemlig lidt i tvivl om, det er den her, der skulle have været deroppe. Men det finder vi ud af. Nu prøver vi lige sådan her i hvert fald. Sådan. Så kan I godt se, at jeg har det tredje hul. Og så skal jeg have lavet et trekantet hul her, og det får jeg faktisk bare ved at tage den her, så jeg tager ikke noget nyt på. Tag den her, der er herovre, og sætter her ind i. Jeg er lidt i tvivl om den her over, om det skal komme fra den anden, men det må vi lige se, når vi kommer så langt. Sådan. Så har jeg mit fjerde, og der sætter jeg lige den her ned i. Den lange her. Og så er jeg godt nok spændt på, hvad det, hvordan det ser ud. Vi er der kommet et stykke af vejen. Men det er lidt træls at komme ind i her, synes jeg. Sådan. Se nu. Det her, det må jo være bagsiden. I hvert fald efter mine billeder. Men det her,
der kan I godt se, at det har dannet sig et hjerte faktisk. Og efter hvad jeg kan se, så skal der være firkantet huller her. Vender den om, putter den her på og putter den her ind i. Så er spørgsmålet, hvad jeg så videre kan gøre. Jeg tror, jeg skal have en udenpå her. Og indeni her, så jeg har lavet den firkant der. Sådan. Vi har fået lavet den her firkant. Vi har fået lavet, at vi satte den her på. Vi skal bruge den lille, der er hernede. Den bruger vi her. Der skal den flap her i. Den skal indeni her. Det er lidt svært, når det er begyndt at være det sidste. Så især når den ikke lige vil komme i midten. Sådan. Den der lader vi lige hænge. Så tager vi den øverste flap her. Den skal ned i den her, vi lige har ført ind i. Så den skal her ned i. Og selvfølgelig fik jeg den ikke i midten. Sådan. Så den vi satte på nede i bunden, den lange, den skal køres ind i den her. Se nu, hvad det er. Sådan. Nu har vi fået lavet den ene side og den anden side. Vi har fået lavet den ene her. Jeg har siddet og arbejdet på det, og kan simpelthen ikke finde ud af anden, at der er et led, der bliver nødt til at blive klippet over, ellers kan du ikke samle det. Så det jeg gør, det er, at jeg vælger at klippe det her over, men ikke endnu. Jeg får nu af, at der skal være firkantet huller her på begge sider, og det er, at det bliver der også, når jeg samler den her. Og her nede i bunden, på begge sider skal der være et trekantet hul. Så det jeg gør, det er, at jeg skal lige se, hvor det trekantet hul er. Så jeg tager, når det ligger sådan her, tager jeg den, der ligger nede på bordet. Tager uden på den her i siden. Eller, og så tager jeg den her og kører herned i. Sådan. Og så kan I godt se, at det passer, hvis den bliver kørt ind i og udenpå. Så passer det med hjertet. Jeg kan sagtens køre den ind i, men jeg kan jo ikke få den her graven på. Så nu har jeg tænkt mig, spekuleret mig en plan. Det er, at cirka midt under den her, der klipper jeg mit led over på den ene side her. Altså, jeg tager den lidt ud. Og hvis jeg gør sådan her, at den skal være her, så kan I godt se, at der er et billede her. Og så cirka 2 cm fra billedet klipper jeg den. Det kommer så ikke sådan noget, men cirka 1,5-2 cm. Sådan her. Der klipper jeg den over og tager den ud herfra. Nu har jeg fået sat det sammen. Vi prøver lige igen her. Jeg har godt nok klippet mit led derovre, men vi prøver lige, for jeg har fundet ud af, at det er smartest. Jeg tager den nederste og sætter på den her på siden. Sådan. Så tager jeg den øverste. Og kører ned i den her over fra siden. Sådan. Så kan I godt se, at mit led det mangler. Jeg har valgt at klippe det over, for at kan få det på. Så jeg gør sådan her. Trækker det ud. Den ligger bagved her. Helt bagved. Og den kører indeni her. Så kører jeg indeni her.
Sådan. Pas på, at den snøvs ikke glider væk. Så tager jeg bare helt ind i hjertet her og svinger den ud her. Sådan. Så den går rundt om begge her. Og så går den rundt om her. Så skal jeg tilbage igennem den her. Sådan. Og jeg skal sådan set også tilbage igennem den næste. Nu skal jeg lige have gjort den her lidt for kort. Sådan der. Og så skal jeg sådan set igennem den her også. Sådan. Nu må den anden ikke lige smutte væk. Og se, så skal jeg jo have sat mit led sammen. Så jeg rynker det lidt her, så jeg strammer det faktisk lidt rigeligt her. Sådan at jeg har lidt at arbejde med. Så har jeg mit tape. Nu skal jeg se, om jeg kan finde enden. Sådan er det altid, når man lige skal bruge det. Sådan. Så lægger jeg tapen på under neden her, sådan at ledet har fat i det halve tapen cirka. Hvis jeg kan ramme. Det er lidt svært, men det skal nok gå. Sådan. Jeg klipper lige den her ind. Vi kan altid sætte et stykke mere på. Så lægger jeg den ned på her. Får det her stykke til at passe ned på den anden halvdel af tapen. Sådan at jeg sætter mit led sammen her. Sådan. Vipper tapeenderne ind over her. Jeg skal have lidt mere. Sådan. Det er ikke det kønneste i verden, men det er der. Og hvis man vil, kan man lige sætte et stykke mere på. Fordi, nu skal I se her, hvad jeg gør. Jeg hiver lidt om bagfra, fremad. Holder ved her. Hiver lidt hernede, sådan at tapen kommer ned. Og vipper den rundt om hjørnet. Så gør jeg det igen her. Hiver lidt om bagfra. Sådan. Og hiver det ned her. For prøv lige at se, hvad der sker med tapen. Det bliver sørmet der gemt. Og se, voila, her er mit hjerte. Se lige, det lykkes også. Og det er første gang. Jeg håber, når jeg begynder at redigere i filmen, at jeg får det hele med. Eller må jeg pille op og starte forfra. Det krydser jeg fingre for, at jeg ikke skal. Men nu må vi se.